Jeg kan godt fortælle lidt om andengradsligninger, og hvordan man finder løsningen af x. Og en andengradsligning hedder ax i anden plus bax plus c lige med 0. Værdien af x kan have ingen en eller to løsninger. Man finder ud af, hvor mange løsninger vi har ved at bruge diskriminanten, som hedder b i anden minus 4 af 10. Og hvis diskriminanten så er mere end 0 eller over 0, så er der to løsninger. Hvis diskriminanten er lige med 0, så er der en løsning, og hvis diskriminanten er mindre end 0 eller under 0, så er der ingen løsninger. For at finde ud af, hvad løsningen er, eller hvad løsningen er, så bruger man den her ligning her. Og den hedder x lige med minus b plus eller minus kvadratroden af b i anden minus 4 af c med 2 a. Og det her b i anden minus 4 af c, det kender vi i forvejen, fordi det var jo diskriminanten, som står heroppe. Så det hedder egentlig bare minus b plus eller minus kvadratroden af diskriminanten divideret med 2. Og det her plus eller minus, det betyder bare, at hvis vi har en løsning, så bestemmer vi selv, om vi vil plus eller minus kvadratroden af diskriminanten. Men hvis der er to, skal vi gøre begge ting. Så hvis vi tager plus, der er minus b plus kvadratroden af d divideret med 2a, så det er jo den ene løsning for x. Så gør det samme, og bare minuser her i stedet for plus, så har vi jo den anden løsning for x. Jeg har så et eksempel hernede. Det er opgave 1D. Og andengradsligningen hedder x i anden minus 20x plus 100 lige med 0. Så vil jeg, der står intet a heroppe, fordi hvis a er lige med 1, så kan man udlade a. Så a er ligesom 1 heroppe. Og så vil vi finde diskriminanten, og det bliver så, og diskriminanten var b i anden minus 4 af c. Så den kommer til at minus 20 i anden minus 4 gange 1 gange 100. Det har stået parentes rundt om minus 20, fordi minus 20 det er en enhed. Fortegnet og 20 hører sammen, så det kan man ikke bare skille af hinanden. Så derfor kommer der parentes her. Og vi finder så ud af, at diskriminanten er 0, så det betyder, at der kun er én løsning. Så for at finde ud af den her løsning, så bruger vi den her ligning, som vi fortæller om heroppe, og den bruger vi så. Så den kommer til at hedde x lige med minus 20 plus kvadratroden af 0 divideret med 2 gange 1. Og der 0 her, det var diskriminanten, og det er 2 gange 1, det vil sige, divideret med 2a, og 1 det var a. Og vi kan jo så vælge, om vi skulle vælge plus eller minus kvadratroden af diskriminanten, da det vil komme frem til samme løsning, vi nok altid gjorde, så vi plus eller minus.